Udgravningen til den københavnske metrocityring, den er i fuld gang, og under arbejdet, der gjorde man så forleden et noget usædvanligt fund. Under jorden her ved Østerport station, der dukkede der pludselig en hel stenbro op. Arkeologer fra Københavns Museum har de seneste dage undersøgt broens fundament, og de er kommet frem til, at der er tale om en bro fra 1708, der førte ind til selve byen København. Dengang lå Østerport nemlig på landet. Allerede sidst på eftermiddagen i dag, der fortsatte gravearbejdet til metroen dog igen. Ja, man bliver selvfølgelig imponeret over, hvor stort det er, og hvor flot det er. Og rent konstruktionsmæssigt, så er det jo voldsomt imponerende. Men for sådan en arkeolog som dig, der er det vel også sådan guf? Jo, det er lækkert at komme ned til noget. Specielt sådan nogle store konstruktioner. Det er jo ikke altid, at de får lov til at blive stående, men her har de fået lov til det. De er simpelthen blevet dækket til i forbindelse med sløjfning og voldene. Men ikke desto mindre, så er der en gravko herom bagved, der allerede nu lige om lidt ødelægger broen igen. Hvad er det for noget? Jamen, det er jo desværre en af effekterne ved store byggeanlæg inde i byerne, det er, at ting de bliver fjernet. Men Københavns Museum har været inde og registrere det og tage billeder af det, og så bliver det så fjernet i forbindelse med etablering af metrostation. Men der er jo stadigvæk masser af det tilbage under jorden, det er ikke det hele, der bliver gravet væk. Har I slet ikke taget noget af den op, som I skal have på museet? Nej, det er en alt for stor, mundfuld for museet, desværre. Hvordan er det for dig som arkeolog så nu om lidt, at så skulle se på, at det hele bliver ødelagt igen? Jamen, det er egentlig okay, fordi så kan vi se, hvordan den er bygget op, mens vi langsomt piller den fra hinanden. Så det er fint nok.